I denne her lille video her, der vil jeg vise dig, hvordan du kan stramme din ratriller op, uden at gå op eller ned i pind, simpelthen bare ved at ændre strikketeknik. Og jeg har strikket på en pin 3,5 her, sådan en Pony Perfect. Og jeg har strikket i et indtråd rest, jeg havde, så jeg har faktisk lidt tvivl om, hvad det er. Men det er uldgarn i hvert fald, passende til pin 3. Og som du kan se herop, der har jeg strikket helt almindelig ret, altså ret, en helt almindelig ret maske. Og der fylder masken og er let og luftig, som ret jo er. Der er mange, der synes, at ret kan være kompakt. Men for mig, der handler det altså om ikke at strikke det for fast, altså strikke det på en for tynd pind. Så synes jeg jo, at retrillerne er finest. Men nogle gange, så kan du godt have brug for at bruge retmaskerne som en form for en kant, inden du strikker videre. Og der kan de her retmasker, fordi de fylder så meget mere end glat strik, godt få det hele til at se sådan lidt mærkeligt ud. Så du kan stramme din retmaske op ved, og du, jeg ved ikke, om du kan se det her, hvis jeg lige strækker lidt ud, ved hele tiden at strikke drejet ret. Du får ikke helt det samme udtryk som herop, men du får en mere fast kant. Og jeg synes jo, hvis man gør det hele vejen igennem, så synes jeg, det har helt klart sin berettigelse, at man strikker masken drejet ret og får et mere fast udtryk. Så med her, så viser jeg dig lige lynhurtigt, hvordan du kan gøre det. For at opnå den her stramme rib eller rib, der ikke fylder så meget bredden. Den kan jo for eksempel være rigtig fin, hvis du vil bruge den som kant og fortsætte i glat strik, uden så meget bøvl, fordi ret strik er jo meget bredere end glat strik. Så strikker jeg den drejet ret her om i bagerste maskeled. Så det vil sige, så jeg strikker alle masker på alle pinde her almindelig drejet ret. Og det jeg gør, det er altså, at jeg går ind her i bagerste maskeled. Sådan der, og så strikker jeg igennem. Det her, det var altså så en drejet ret. Jeg synes, de her pinde her, de er ikke så spidse. De har en runding her, en rund spids. Så derfor så synes jeg faktisk, det er nemmere at komme ind i masken, vil jeg gå ind her foran, og så køre rundt om. Og det kommer rigtig meget an på din strikkepinde. Jeg er ved at prøve de her af, og de er rigtig gode til rigtig meget, men lige præcis drejet ret. Og drejet vrang, det synes jeg ikke, de egner sig super godt til, de her Pony Perfect. Så til gengæld, så er de vildt lækre at holde på, og jeg kan godt selv abstrahere fra, bare lige at skulle gøre sådan her, men det ved jeg, der er nogen, der vil få pip af. Så det her, det er altså drejet ret, og det strikker jeg på alle pinde. Det betyder altså, når jeg vender nu her, så strikker jeg igen drejet ret. Så det er altså ind her bagi, hvis man skulle gøre det helt korrekt. Og når jeg har strikket anden maske, hvis du så sidste video her på kanalen, så strammer jeg lige op en gang for at få en nogenlunde pæn kant her i min retrille. Jeg gider ikke at have sådan en løs kant. Jeg vil gerne have en fast og smooth kant. Og det gør jeg altså sådan her. Og det her, det var altså drejet ret på alle pinde her på mine retriller. Vil du have en helt almindelig ret version, altså hvor du bare strikker helt almindelig ret, så strikker du bare helt almindelig ret her hele tiden, og så vil du bare opleve, at dit strik er lidt bredere, end hvis du strikkede drejet ret. Altså sådan drejet ret hele vejen igennem bliver mere fast i det, og det gør den jo, fordi du låser arbejdet. Inden jeg lige slutter den her video her, så har jeg lige lyst til at vise dig min pink Bifrost kavl. Det er en af mine favoritter lige nu her, hvor vi sådan har en overgang mellem det lidt kolde og det lidt luner, hvor man sådan lige kan tage den rundt, den luner lidt godt i nakken. Og ellers så er den åben her halsen, sådan, så man ikke får det for varmt. Den er strikket med magiske nøgler, det betyder altså, at jeg har viklet nogle rester op. Det er det, der danner alle de der farver der. Og dem strikker jeg mønster med. Og så min baggrundsfarve, det er bare sådan en helt ren pink, som jeg har brugt her. Og det er jo så helt almindelig jacquard. Og opskriften, den finder du i linket her under videoen. Tusind tak.